Vi skal lige redde ham der, tror jeg. Hvor er det ellers? Tror du lige det? Ja, jeg synes spillet er pengene værd. Og hej Nickel. Hvad er det, Niklas eller something? Men indtil videre synes jeg spillet er pengene værd. Jeg ved ikke, hvad jeg synes. Og selv du ikke har spillet det endnu. Nimbus, gå. Klikke bare på papir. Ja, men det er fordi hun ved det meget. Du kan lige tage over. Nej, du kan lige tage over, så kan jeg også spise. Jeg ved ikke, hvad man gør. Jeg ved, jeg kan spille uden at sidde i... Jeg kan kun lige se din skulder nemlig. Det er Niklas. Awesome. Jeg venter bare på, at det udkommer til computer. Ja, det er her den første. Sådan der. Skift våben. Det er hurtigt skift. Det er mellem de to sidste, du har brugt. Hold L1 inde, så kan du styre. Og der. Og så for at sætte ild til dem, så er det firkant. Jeg ville sådan set også have ventet til, at det udkom til PC'en, men jeg kunne ikke vente. Ja, så tag det op igen. Hvor skal vi hen? okay, der er i det område. Super. Der er et eller andet, der løber der. Nej, der er et eller andet, der løber der. Nå, det er bare sådan en. Til højre for dig. Til højre for dig. Så hold den inde. What? Oh, hvad f... Nej, den er normal. Sigt på den og tryk R1, så sender du ulven efter den. Jamen, så går jeg ind i den. Hey. der er en sådan. Oh, mad. Åh gud, jeg kommer til at spille så meget. Jeg går lige ud af billedet lidt, så jeg kan spise. Skin a goat. Nimbus, fuldt komplet. Nimbus! Nimbus! Thank you.
rundt for at crouch. Rundt. Kast. Kast ind. Mangler kun én. Okay, den blødte lige vildt meget, lige pludselig. Heal op. Er 1, og når du beast er 2, hvor du det kunne du også godt lide. Overhovedet ikke. Og du løb langt væk ind. Det er sådan noget. Den måske. Hvad er det med det?
I'm back! Åh, det der noget. Er det ikke en... Broadcast bait. Den rejser sig op. Nej. Nimbus, det er en vandflaske. Der er ikke noget med. der handler der masser. Men spørgsmålet om en af dem så er en bud. Jo, det kan spade. Inden den går væk. Det der på. Nej. Det ser ud som om det er en rare en måske endda. Nej, det er bare normalt. Lad os prøve at gå ind i skills menu. Hvor er den sød. Og så er et på gang. Har vi brug for det lige pt? Der er vist ikke noget argument der. Bare tag den. Og hvad med den sidste? Skal vi have... Vi mangler tre. Jeg tror måske... Ja, hvad fanden er det? Når det er en slange? Det fik man meget ud af. Nå, men i det mindste blev vi ikke forgiftet. Måske skulle vi... Hvad er det? Jeg tror, det er en der flår rundt. Op over dit hoved. Ja, lige der. Jeg tænker, vi måske skulle gå over til nogle af missionerne. En is kunne være godt. Vi spiser bare mega meget, inden vi skal spise. Det giver god mening. Og bonfire kan vi lige gå over til. Den hvide. Det er enten i øverste eller midterste skuffe.